Ja. Hver gang i Odense går ud på at kvalificere hinanden sådan med et meget fint ord, nogle meget fine ord til det moderne demokrati. Altså, det handler egentlig bare om, at vi mødes som noget, der sådan sker her i samtiden. Af de emner, vi har haft op her, så i dag så er den jo på moderne overtro, altså det vil sige konspirationsteorier. Næste gang så bliver det finanskrisen, vi har haft bioteknologi, vi har haft mediernes rolle, og vi får også her senere omkring klima og miljøaftalen her, COP15. Så det er sådan samtidige emner, der er relevante for vores liv og vores hverdag, som vi så debatterer. Mødes som noget, som vi egentlig ikke nødvendigvis har nogle forudsætninger for at vide noget om, men så får noget at vide af et foredrag af en oplægsholder, som ved noget om det her emne. Og han kaster så gerne efter en 3 kvarters tid nogle spørgsmål ud i luften, som vi så sidder og debatterer, og dermed hører, hvad andre mener om det, men også sådan selv prøver at danne en holdning til det. Og så samler vi så det hele op, hvor det er sådan, at vi så kan stille nogle spørgsmål, hvis der er noget, vi ikke lige forstår, og vil have afklaret til den her foredragsholder her. Men altså, er der noget, vi skal være opmærksom på? Nu det hjælper ikke, at vi bliver uddannet, men hvad hjælper så? Uddannelse og bevidsthed om dit intellekt gør, at sandsynligvis, at du også kan nå op på et højere moralsk plan og større sund skeptismen. Altså. Vi snakkede på bordet om konspirationsteorier som en slags sund skepsis overfor autoriteter, og formulerede det som et spørgsmål her. Findes der en sand konspirationsteori? Bevis den, ikke? Og findes der usund skepsis?